Og velkommen tilbage til min kanal. Jeg er rigtig glad for at se dig igen. Og hvis du er ny, hej, velkommen til. Mit navn er Sandra. Og i dag, der skal vi lave goodie box unboxing for november måned. Og jeg må indrømme, den her boxer, den virker, som om den ikke har noget i sig. Jeg ved ikke lige helt, hvad der sker for det. Så den skal vi simpelthen bare ind i, og så skal vi se, hvad der foregår. Fordi jeg har lidt på fornemmelsen, at jeg mangler et eller andet, den her. Men før vi hopper ind til videoen, så vil jeg prøve lige at nævne, hvis jeg ser rød ud, så er det fordi, jeg har været på arbejde. Jeg arbejder i kommune og kommer ud i en varm bil, så det er det her, der sker. Og jeg har faktisk ikke tænkt mig at lægge mig op på, fordi jeg skal i seng om en halv time. Så jeg skynder mig lidt hurtigt at filme den her, så skal jeg bare i seng. Men vi hopper ind i den her. Jeg har lige en saks hernede. Og så kan vi jo lige hurtigt snakke om det hele, imens jeg åbner den her. Det er faktisk sådan, at Goodiebox kom faktisk tidligere, end jeg regnede med. Altså det kom sådan noget den 19. 18. eller 19. Og jeg havde faktisk forventet, at den først kom den 24. 25. agtigt. For det plejede til at komme relativt sent. Så jeg har faktisk ikke fået lavet min anmeldelse på oktoberboksen. Jeg har selvfølgelig nok fået den lavet, og så fået den slået op efter den her. Jeg lover, at den kommer. Men den kommer lige lidt senere, fordi det kommer meget bag på mig, den kommer så stærkt. Altså, det gik ekstremt stærkt. Godt. Så har vi selve kassen her, og den ser sådan her ud. Hov, nu skal jeg lige vente den rigtige kasse i. Okay, hold op. Ej, den er faktisk flot, den her farve her. Den er sjov, på den her farve her har jeg også i sådan en trøje. Er måske ikke helt så rødlig, men jeg synes virkelig, den her farve er flot. Ej, nu har jeg fået et lille slag her. Øv. Men den er super flot. Godt, vi lægger lige den her kasse her nede på gulvet, sådan der. Og så åbner vi. Står der her. Go with the glow. Spændende. Ja, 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 ja. Godt, jeg lægger den her til side. Ej, papiret herinde, det er godt nok meget orange. Ej, kan du se her? Hvor er der bare lidt i? Ja. Men det her, det er papiret. Det er mere orange end selve kassen. Jeg har faktisk helt vild med den farve her, men jeg er også vild med den anden. Godt. Vi sætter den her ned, og så åbner vi den. Nu skal jeg få den lidt tyskermærke her. Sådan. Beklager. Godt. Det første, vi har, det er den her. Hvad er det? Det her, det er Carven Dans med Bulle. Roll on Perfume. Ej, hvor lækkert. Jeg var helt vild med den, der hed Eau Parfume og... Over. Ej. Eller var det Untoilet? Jeg kan ikke huske det, men det var fordi en dem, den var helt vild med. Så den har faktisk ønsket mig til jul. Nu har vi fået en anden en. Ej, den er rigtig spændt på at prøve. Så prøv at se, om den her er god, eller om den bare er sådan for blomster, eller hvad den er. Den dufter faktisk også meget godt. Godt, jeg lader den lige sidde på huden lidt, og så får jeg lige at se, hvordan den udvikler sig. Men indtil videre, så kunne det godt virke som en parfume, jeg godt kunne finde på at gå med. Godt, det næste vi har, det er den her. Hvad er det? The Rituals of Namaste Purifying Velvety Smoothing Cleansing Foam. Okay, så det er simpelthen en rens, det her til ansigtet. Yeah. Jeg håber, at den her den er lidt fugtgivende. Det står der ikke noget om. Jeg har et eller andet med min hud lige nu. Vi er gået ind i den kolde bio, som jeg nok ved. Min hud går fuldstændig amok. Det er helt ikke så stemt i dag. Men jeg har været fuldstændig tør rundt om munden, og jeg har været tør med, eller er stadigvæk tør med min øjenbryn. Min hud går fuldstændig amok. Jeg ved ikke, om man kan se det lidt heroppe, men ja. Min hud, den har det ikke særlig godt lige nu. Jeg tror, som vi har brugt en cleanser, der var til fedtet hud, fordi jeg har fedtet hud i sommerperioden. Men det ændrer sig ligesom nu, hvor det bliver koldere, og det bliver mere tørt i vejret, så får jeg mere tør hud. Så den her gør mig rigtig meget til at teste af, så man kan tåle den. Godt, det næste vi har, det er den her. Hvad er det? Det her det er fra, hvad står der? Fure. Det er sådan nogle vipper her. Og hvad stil er det her? Gala. Ikke to eller med et. Gala. De ser sådan her ud. De er faktisk super flotte. Det er sådan en par, jeg godt kunne finde på at gå med. De er ikke sådan alt for meget, men de er heller ikke sådan alt for lidt. Det er sådan en god mellemting. Sådan en god hverdagsvippe. De ser så super fine ud. Og så er det 3D Flux Mink Lashes. Så dem glæder mig rigtig meget til at teste af. Godt. Det næste, vi har, det er den her. Okay. Ja. Det er de her, er de scrunchies, de hedder. Eller scrunchies. En eller anden fillehud. Ja, det er sådan en her. Det er bare med elastik, og så er det ligesom bare sådan noget stof rundt om. Den er faktisk super sød. Jeg har aldrig haft sådan en her. Jeg har faktisk aldrig ejet en, så det kunne da godt være, at jeg kunne overtages til at gå lidt mere med det. Den er faktisk meget sød. Jeg tror lige hurtigt, jeg vil prøve at proppe den i håret, bare lige for at se, om den giver noget. Jeg bruger normalt de der i plastik, så det kan jo være, at den her den bare bliver totalt mærkelig. Den kan måske godt gå an. Jeg skal lige se, at den ud igen sådan der.
Jeg glæder mig rigtig meget til at teste af. Ej, jeg har jo ikke testet den af, men derfor prøver den lidt mere. Nu skal jeg lige have mit hår op igen. Det ser totalt kaotisk ud. Godt, nu kom jeg til at kigge ned. Det var nødt til, fordi at ja, det kan jeg ikke se, hvor boksen den er henne. Godt, næste vi har, det er den her Decor Stockholm. Det er deres... hvad står der? No Lift Intense Correcting Serum. Det, jeg tror, det er noget til fine linjer og rynker. Okay. Det er sådan en pakke her. Ej, det har jeg sgu aldrig set før. Sku. Ej, undskyld. Bandingen, men ja. Jeg har aldrig set sådan en pakke her før. Glæder mig rigtig meget til at prøve af. Og så har vi den sidste ting, og det er den her. Det her, det er fra Molcova, og det er en læbestift, tror jeg. Er det en læbestift? Det må det jo næsten være. Jeg tror næsten, det er en læbestift. Jeg er lige nødt til at åbne den, bare lige for at finde ud af, om det er en læbestift. Jeg kunne næsten forestille mig, at der var det. Jeg tror ikke, vi har mere hernede. Nope. Godt. Den er. Pakken er så sådan ud. Den er lidt mere brun i virkeligheden, end den er på kamera. Og så ser farven sådan her ud. Jeg prøver lige at swatche den her på den. Det her er en farve, jeg godt kunne finde på at gå med. Den er lidt mere som mørkerød, eller sådan lidt mere som brunrød i virkeligheden, end den er på kameraet, men den er faktisk super blot. Ej, den dufter fantastisk. Ej. Den dufter sådan her fersken. Eller er det parfumen? Ej, det er ikke parfumen. Ej, den dufter fantastisk. Den dufter godt. Ej, den glæder mig meget til at prøve. Og så parfumen. Ej, hvor sjovt. Den er sådan udviklet sådan lidt en blomsternote, men ikke sådan noget, hvor jeg tænker, jeg vil kvæle i den. Den dufter faktisk godt. Jo, den kan faktisk godt lide. Den tager lidt nektariner og blomsterduft. Jeg ved ikke lige, hvordan jeg skal beskrive det. Det kan være, det står i kortet. Godt, så tager vi kortet her. Jeg synes faktisk, det var en hurtig boks. Men jeg kan godt se, grunden til, at den var meget, meget lidt. Det er simpelthen, fordi tingene vejer altså ikke særlig meget. Godt, det første, vi har, det er den her læbestift her. Og den står til 149 kroner. Og det er en fuld størrelse, så det er jo en rigtig, rigtig god ting. Det næste, vi har, det er de her vipper her. Og de står til 126 kroner. Også fuld størrelse, selvfølgelig en fuld størrelse. Det var lidt mærkeligt at få en halv vippe, hvis I vil følge mig. Så dem her, det er også, det skal I se, håndlavet, hybridvipper, der ikke kun er veganske og latexfri, de er også designet med den nyeste 3D-fiberteknologi, der ligner og føles som ægte minkpels. Jeg siger det bare, jeg har det ikke særlig godt med, at det skulle føles som minkpels. Ja, det der står, og du kan bruge dem op til 10 gange. Ej, nogle gange så kan jeg bruge min vipper op til 15 gange. Kom an på, hvordan du behandler dem. Ja. Jamen, det glæder mig rigtig meget. De ser også meget som bløde ud, så jeg glæder mig rigtig meget til at teste dem af. Men jeg har da bare sådan lidt minkpels. Altså, jeg er bare så meget mod det. Altså, hvis jeg går med noget med pels, så er det altså falsk fake. Falsk pels, så er det altså ikke ægte. Godt, så har vi den her fine lille parfume her. Jeg skal altså lige se, hvad der står her. Der står blomsterbobbel. Virkelig flaske fuld af frugtig og sprudlende friskhed. Itchy, det ved jeg ikke lige hvad. Og roser blandet med pioners blomstrende frihed. Okay, det her det kan jeg simpelthen ikke lige læse mig ud af. Der er åbenbart en blanding af noget blomster, og så er der også noget blanding af noget andet, og så er der blanding af noget... Hvad står der her? Sukkermandler. Duftens hjerte er sukkermandler. Det er nok det, jeg kan dufte. Den er lidt søde duftnote. Altså hjernoten, det er ligesom den, der ligger nede i bunden, så vil sige, det er den, der kommer til allersidst, som ligesom kommer frem der. Jeg synes faktisk, den er god. Altså, jeg tror lige, jeg skal teste den lidt mere, og så lige se, hvordan jeg har den, men jeg synes, den er god indtil videre. Så har vi den her, som selvfølgelig ikke har noget som helst på sig. Altså, det var bare sådan her, jeg fik den. Det hedder Rabens Salonger, og det er en tie-dye scrunchie. Jeg kan ikke finde ud af at udtale det der, og det er også bare fordi, at jeg har aldrig haft nogen. Men jeg står til 129 kroner. Super fint. Ej, jeg glemte fuldstændig prisen på den her. Ej, undskyld. Den her, den står til 725 for 100 ml. Og i den her er der, hvad det sige, 10 ml. Det vil sige, der er for 72,5 kroner i den her. Hallo. Det var en lidt pricey en. Eller den er faktisk ikke så dyr igen, men så er det alligevel. Godt, videre. Vi tager den næste. Det er den her Decor, og det er den her Instant Correcting Serum. For 30 ml står det til 625 kroner. Hold op, hvor meget er det i den her? 10 ml. Det var da helt vildt.
Og sidst, men ikke mindst, så har vi den her. Og, ej, vil jeg ved med at vente? Ja, det gør jeg ikke. Nej, okay, den der. Den står til 110 kroner på 125 ml, og hvad er der i den her? 30 ml. Godt. Det er jo faktisk ikke værst. Altså, når man sådan ser på det sådan samlet sig, så er det faktisk ikke værst. Altså, det ligger omkring en 600-700 kroner. Jeg er simpelthen for træt til at regne lige nu, så jeg lader de her ned på skærmen. Men det er faktisk ikke en værst værdi, vi har fået. Men igen, så synes jeg, det er sådan lidt... Ja, jeg ved det ikke. Jeg er lidt fæsen. Altså, nu har jeg selvfølgelig ikke lige lagt parfymen ned i pakningen. Det kan jeg lige godt. Så kan jeg lige vise jer, hvordan det ser ud hernede i, når det nu er pakket ud og det hele. Nu ved vi jo ligesom, hvad der er hernede i. Men det her, det er sådan set det, vi har fået. Altså, det... Der syner bare ikke meget. Altså, det er nogle fede produkter, og det er også nogle halvdyre produkter, vi har fået. Men de syner bare ikke meget, når det ligger hernede i. Det synes jeg ikke. Jeg ved ikke, om det er bare mig, men det her, det syner ikke meget. Men det kan jo være, at det bare er super godt, og det er bare nogle ting, jeg ikke kan leve uden. Altså, jeg glæder mig rigtig meget til at prøve den her læbestift af. Den ser lækker ud. Og jeg er også spændt på at se, om jeg egentlig får brug af den her. Eller jeg får gjort brug af den. Ikke får brug af den. Jeg får gjort brug af den, fordi at... Det er ikke sådan nogle ting, jeg typisk bruger i mit hår, men det kunne være, det var sjovt at sådan prøve at være lidt mere eksperimenterende og prøve nogle andre ting. Men det var faktisk alt for den her goodie box unboxing fra november måned. Har du fået den her box? Hvad synes du om den? Kan du lide den, eller kan du ikke lide den? Og hvad gør du? Ikke kan lide den, eller kan lide den? Altså, jeg har sådan lidt, det er sådan lidt en mixet følelse. Jeg tror mest, at jeg glæder mig til at prøve læbestiften af, og så prøve den her renser. Og faktisk også vipperne. Jo, også vipperne. Og så også den her Decure, men jeg er bare sådan bange for, at vi er glade for Decure, den her Insect Correcting Serum, fordi hvis jeg bliver glad for den, så er jeg nødt til at købe den i en fuld størrelse, og den er halvdyr. Jeg ved faktisk ikke engang, om den må tages ud. Vi prøver at åbne den. Jeg ved ikke, om der sker noget ved det. Nå, okay, wow, okay. Det er sådan en her. Ej, hvor smart. Okay. Jamen, ja. Jeg skal simpelthen bare have testet alle de ting her, og så håber jeg, at jeg kan nå at være i god tid til næste gang, når decemberboksen kommer. Sådan så, at vi kigger bagud igen med anmeldelser og unboxing. Nu gik det lige så godt, og så går det bare helt igen. Men det var alt for den her video. Håber vi er meget nødt til, hvis du gjorde, så må du meget gerne smide en thumbs up. Det hjælper mig en positiv retning. Glem ikke at elske jer, og så ses vi i næste video. Hej.